Når man snakker om afhængighed af teknologi, er der to slags afhængigheder. Den ene er psykologisk, hvor sociale medier og spil kan tage overhånd over ens rigtige sociale liv, og man begynder at forsømme sine pligter og kan sidde til langt ude på natten på selv en hverdag. Nogle skader også deres sundhed ved at spise dårlig mad, chips og drikke sodavand. Denne form for afhængighed er selvfølgelig negativt og dårligt for ens helbred. Lider man af denne form for afhængighed, vil man på ingen måde kunne undvære sine f.eks. sociale medier eller spil bare i en uge, hvis man skulle på ferie. Den anden er praktisk afhængighed, hvor teknologi blot er noget, der gør livet nemmere, og måske er det en del af ens job. Her går den ikke ind og erstatter ens socialt liv, og man vil nemt kunne undvære den, f.eks. en uge, hvor man er på ferie. Denne form for afhængighed er i modsætning til den psykologiske ikke en negativ ting, og man kan ikke tale om at lide af den. Tit har journalister og radioværter og pressefolk det sådan. Hjernens belønningssystem sørger for, at aktiviteter, som tilfredsstiller menneskets fysiske og følelsesmæssige behov, bliver belønnet med en lystfølelse, hvilket gør, at man får trang til at gentage aktiviteten som f.eks. at spise, at dyrke sex eller tage den næste cigaret. Det er belønningssystemet, som motiveres til at gentage handlinger, som er forbundet med en eller anden tilfredsstillelse. Derfor kan f.eks. tørst og sult drive os til at handle grænseoverskridende for at få disse basale behov dækket. Dette sker ved at frigive dopamin i nucleus accumbens. Fra det limbiske system løber der bundter af nervebaner til andre dele af hjernen, som har med motivation og følelse at gøre. Hjernens belønningssystem spiller derfor en central rolle for det enkelte menneskes velbefindende. Dette er grunden til, at man kan blive afhængig af noget. Den er opstået som del af vores evolution, og en af de aktiviteter, den belønner, er social kontakt, både person til person, men også over breve, telefonen eller andre sociale medier. Da det er blevet så nemt at få social kontakt, er det nemt at blive afhængig, da man kan få de dopaminrus relativt ofte. Næsten alle i dag har jo en smartphone, så alle er jo på nettet nærmest hele tiden. Så derfor er det jo let tilgængeligt at komme på de sociale medier eller bare surfe rundt på nettet. Og på samme tid er det jo hurtigt og nemt og lige til at lave en statusopdatering, eller bare lige se, hvad der er sket i verden omkring en ved at gå ind på nyhederne. Man behøver ikke engang en smartphone, du kan også bare gå ind på en internetcafé eller et bibliotek. Hvorimod f.eks. narko eller ludomani er sjældnere, da det er socialt uacceptabelt dyrt og ikke noget man normalt udvikler i en ung alder. Derfor er det ikke så nemt at komme lige til.